Karl, der er aftensmad. Bare 10 minutter mere, jeg er alligevel ikke sulten. Øj, strøm! Hvor er jeg? Herre, hvorfor bukker du for dig? Hvad hedder du, og hvor er jeg? Jeg hedder Sohan, og du er i World of Warcraft. Og her er din makker Aaron. Hvordan kommer jeg så tilbage? Hvis du vil tilbage, så skal du finde en troldmand på en høj. Men før du kan klare dig, så skal du have de her våben. Sejt. Svær. Nu er du klar. Hvornår er vi der? Og Karl. Hvordan ved du, hvem vi er, og hvor vi kommer fra? Jeg kan se en fremtid. Okay, kan du så hjælpe Karl med at komme tilbage til sin egen verden? Ja, vi skal finde en krystal, der hænger på orkerkongens hals. Hvor befinder orkerkongen sig? I den forbudte skov. Jeg har nogle ting til jer, der vil hjælpe jer med at komme på vej. Og vi ses måske snart. Konge! Vi har brug for din krystal for at få Karl tilbage. Hvis I vil have den, skal I kæmpe for den. Her. Tak. Fanden til dig, Karl!
Kommer du ikke snart? Ja. Åh, jeg er sulten.